Morten Damgaard, du blev valgt til Man of the Match i dag. Tillykke med det. Jo tak. Det var en stor sejr i dag. Altså, hvad tænker du om kampen? Ja, det er holdpræstation. Alle yder, alle får chancen, og det er for fedt, at vi rykker sammen i bussen og bare én enhed også. Vi står sammen lige til det sidste. På tilskuerrækkerne fornemmer man meget, at det handler om at blive ved i dag. Altså, det er kæmpe 60 minutter, uanset hvad der står på måltavlen. Altså, hvordan fornemmer du det? Jamen, det er for fedt, at vi for en gang skyld, faktisk lige da vi træder ind i hallen i dag, der har alle mand bare en helt anden glæde og et helt andet fokus på kampen i forhold til, hvad vi normalt har. Og det tog vi med ind på banen for en gang skyld og bare kørte videre i 60 minutter, og så er det for fedt, at publikum bare bliver ved med at bakke os op hele kampen igennem. Selvom vi lige har 1-2 minutter, hvor vi lige falder lidt ned, så kommer vi hurtigt op, så publikum hjælper os til at komme det, hurtigt op. Hvad er det lige, der sker i starten? Hvad er det, I gør? Vi kører bare på i vores tempo, i stedet for at gøre det i modstanderens. Det er det, der har været forskellen på mange kampe. Så vi faldt ned i deres niveau, i stedet for at bare køre vores eget. Men det blev så til en stor sejr der, ikke? Og hvordan bliver man ved med bare at køre på, når man godt ved, at nu er den ved at være der? Ja, det er svært at sige. Vi blev bare ved med at knokle, og det handler bare om at stå sammen. Og det gjorde vi for en gang skyld, og det er bare for fedt for en gang skyld, at vi bare giver den gas. Havde du også lidt, I gerne vil vise her på hjemmebane? Ja, selvfølgelig. Vi har haft nogle nedture i visse kampe her på hjemmebane. Specielt på hjemmebane. Og nu er det endelig at have den her forløsning. Det var for fedt at vise over for publikum, at vi rent faktisk godt kan. Og du får selv en del spilletid. Du scorer 5 mål og bliver kåret til Man of the Match. Ja, det er for fedt. Hvordan tænker du, at det gik for dig? Det er super fedt, men altså, det er lige så meget mine medspillere og lige så meget Gren, der sætter mig op. Og Vuk, som ligger trykket fra venstre side af, det er lige så meget deres ligesom stor cadeau til dem. Så jeg kunne ikke have gjort det uden dem, og så er det bare for fedt at endelig få chancen til lige at bare smide dem. Nu spiller I jo 3 kampe på 5 dage, søndag og i dag, og så igen fredag. Betyder det noget, når det kører, som det gør? Ja, vi skal bare give en gas. Vi skal bare gøre som i dag, og vi skal spille vores spil og ikke gøre det sværere, end hvad det er. Og så bare blive med at knokle på. Og så tage en enkelt kamp ad gangen. Tillykke med sejren, og tillykke med kåringen til Man of the Match. Tusind tak.